Ej, nu er der en ved den her også. Ej, det er uheldigt. Så så man, og velkommen til. I dag, der skal vi spille noget Gravity. Og de står alle sammen hernede. Og jeg kender selvfølgelig ikke det her map, tror jeg. Det er 1000 år siden, jeg sidste spilte Gravity, så det skal jo nok blive spændende, der. Det ser lidt forvirrende ud. Med alle de der glas. Lige her, der falder vi bare lige ned igen det hele, så skal vi ikke engang rykke os. 100 p. Jeg er klar. Woohoo! Oh my god, det er forvirrende, det her. Det kunne faktisk være, at vi ikke skulle rykke os. Skal vi lige prøve? Ding, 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 ding. Ah, nice, nice. Prøv at komme op her. Sådan, så er vi allerede i nummer 2. Der går nok andre her også, men... Det bliver lige meget, vi klarer den første forsøg. Jeg skulle lige se, om vi kan komme op her. Og så se, om vi kan indhente de andre. Det kunne være fedt. Om der er allerede hoppet. Det ligner, han har rimelig godt styr på det her, så vi kan lige så godt lige hurtigt få løftet dem. Upti. Og asteroider. Oh my god, ikke den her. Skal lige... Ja. Lol. Nej, jeg troede lige, han døde. Okay, sidste. Hvis bare ikke, når hun klarer den i første. Ind, ind, ind. Ej, nej. Anden plads. Fedt nok. Jamen, så venter vi bare til, at jeg kommer ind i næste game. Ses. Så er vi inde i næste game, og jeg skal lige prøve at se, om jeg klarer den her parkour. Er I klar? Jeg skynder mig. Hurra, hurra, hurra. Nej, jeg troede ikke lige, at jeg klarede den her, så var jeg klar til at vinde om. Nå, men vi er jo allerede i gang med det samme her, og jeg vinder selvfølgelig over alle dem her. Den der, synes jeg egentlig, hun var rimelig god. Okay, vi starter med den her. Det er egentlig den der asteroider, som vi lige har spillet. Lige ned her. Ja, det er ikke noget med at spille usynlig på den her, det tror jeg det her. Så skal vi lige prøve at starte med at gøre spillerne usynlige her, når vi falder. Det gør vi nu, kan jeg se. Okay, klar, 3, 2, 1. Nu! Okay, der gør vi dem usynlige. Det er fedt nok. Sådan der. Så skal vi se folk igen. Upti. Kom, kom. Okay, jeg hopper bare. Okay. Herover til bilen her, lige præcis udenom, og så ned. Sådan der. Okay, super. Og så op her, og så skal vi bare ind i portalen. Og bevæge sig. Ned, ned, ned. Ej, det var ikke så godt det der. Så skal prøve at gå ud til siden. Her. Og så... Ej, er den helt derovre? Er det den her side, så er den af? Det var det ikke. Herover. Det er sådan lidt ned, når de er over siden, når man til den, tror jeg, de er i midten. Det er lidt irriterende. Jeg tror ikke, de lige får, at vi ikke får, vi får hvert fald, det er langt, vi tror ikke, at vi får en femteplads, så mange der foran mig lige nu. Jeg hopper jo bare ud i det hele. Du er tæt på, faktisk. Upti. Ah, okay, det var faktisk lidt nok, når man lige skulle tage sig sammen. Ind i portalen. Nå, tredjeplads, det håber jeg på. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Jeg kan ikke se noget fra der. Så han ikke har stået i vejen, så vil vi komme ned. Jeg tror han får... Ja, han står dernede fucking for førstepladsen. Nej, han stod i vejen. Ej, nej, en anden plads igen. Det er nice nok. Skal vi lige prøve en, to mere eller sådan noget. Så jeg render lige den næste. Og jeg er klar til at se, hvor langt jeg kommer. Jeg vinder det hele. Bum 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 bum. Og vi har klaret det. Vi made det parkour. Nice, nice, vi klarede den. What? Den her boks har jeg aldrig set før. Den ser mega fed ud. Okay. Er det vand der dernede? Det tror jeg. Så er jeg lidt forvirrende ud. Hvad hedder den her? Kan ikke lige se hvad. Jeg tror det er blocks den her. Jamen, der er jo rimelig mange bloks, der er i hvert fald masser af kister. Bare lige ned der satser jeg på, det er. Oh my god, du er ikke sådan.
Og du intet... What? Seriøst, den her bane. Holy, den var forvirrende. Det var godt nok en irriterende bane. What? Det var første gang, jeg prøvede den. Mega irriterende, den var. Nå, lol. Oh my god. Prøv at komme herud. Okay, hvad? Hvad sker der lige på den her bane? Okay, det... What? Jeg prøver at følge efter hende og hun. Nå, sådan der. Okay, nice. Okay, hun kender den. Ja, hun kendte den. Der er den langt, så kan vi lige følge efter hende. Nu kan jeg se, der er den her. Øj, der er jo en dead vej. Nå, måske ind. Yes, sådan der. Ja, vi er foran, ja. Yeah. Og det er vist træet her, tror jeg. Whoop. Ej, vi er allerede afsted. Det var ikke så meningen. Ej, nej, nej, klovnen den virkelig. Ej, det er kommet, det er altså virkelig klammet. Okay, prøv at se, hvor klammet det ser ud. Klamt, klamt, klamt. Ja, var der en lige bag mig? Der er en bag mig. Så prøv at se, kan vi indhente hende der? Så skulle vi have klaret den på den der. Eller den der. Ej, okay. Prøv lige. Der er med et drill. Nej. Upti. Ej, den der. Nu burde vi have den. Ej, ham den kommer foran mig. En tredjeplads, to andenpladser, og så en tredjeplads. Vi skal lige have en førsteplads, ikke? Jeg er ikke op, før vi får en førsteplads. Så synes jeg bare, ind i næste gang. Kør det, man. For vi er mester til parkour her. Kan I se? Op, og op. Og her, og her, og her. Og vi klarer den igen. Oh, yeah, yeah. Er der noget spændende så på det her sted? Der er noget vand. Så vi kigge ned i detaljer. Ej, nej, nej, nej. Det er beautiful, beautiful. Lige hoppe lidt rundt her. Men jeg ses inde i gamet. Okay, kan I mærke førstepladsen? Den kommer nu. Fordi det gør den. Wow, der står mange der, jeg står og ser et eller andet helt lort sted. Men det ligner bare ikke falde lige ned her igennem, og det ser mega klogt ud, hvis man gør det. Okay, og den her så Spears, den her. Det er så Spears. Det giver så god mening. Lige komme ned igennem den her. Så... Derovre, derovre. What, what, what? Er vi fast? Vi er første plads. Yes. Og så er der sted igen. Oh, what? En undvigning, jeg havde der. Okay, den her vej. Ingen efter mig. Yes! Er det første plads, vi får den her rundt. Og de to første... Eller den anden map her, det kendte jeg ikke engang. Det første kendte jeg godt. Ej, den her kan jeg godt lide, når vi får bundet med. Ja, det... Yes, super. Jeg troede lige, vi får problemer, men det er kun en gang ved det. Og der er ingen efter os. Super. Okay, fire allerede. Åh, vi hopper bare ud i det hele tiden. Okay, der er en deroppe. Okay, så hvis vi bare løber sådan her. Og så rundt her. Yes. Okay, hvor er portalen så? Portal, du der. Og ingen er kommet til den her nu. Kun mig. Og nu er vi ved femmeren. Okay, så kan vi lige så godt tage os god tid. Lige ned midt igennem det hele. Kan vi komme ud til siden? Nej. Okay, vi prøver bare midten her. Jeg kender ikke det her map, så... Ej, hvad er det, vi rammer på? Er det noget, der ikke venter, eller hvad? Ej, nu er der en ved den her også. Ej, det er uheldigt. Nej! Nej, vi skal til højre, vi skal til højre. Okay, kom. Oh my god, det er fucking halløj. Det forvirrer mig. Undskyld, jeg er i band. Oh my god, jeg kan ikke. Lul. Lige ned. Jeg forstår ikke, hvad vi rammer. Altså, der er jo ikke noget. Der er ikke noget lige der. GG. Det skete, synes jeg, ikke det der. Det skete bare ikke det der. En anden plads igen. Nej, nej, nej. Jamen, så slutter vi med bare med tre andenpladser og en tredje plads. Ja, det var ikke så godt.
Lad ikke, hvis I vil se en video mere med det her, og I vil se mig få en faste plads for en gang skyld. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.